Det kan være super nemt at komme i gang med CRM. I kan for eksempel bruge vores CRM.dk online, som er et gratis websystem. I kan logge ind til her online. I kan gøre det ved at klikke på nøglen heroppe for at logge ind. Og her bruger I så det brugernavn, I får af os, eller I kan prøve vores demo-bruger. Og her er så systemet og hvad det kan. Øverst ser I en menu. Først og fremmest så er forsidebilledet, det viser ting, der foregår i øjeblikket. Møder I har eller lige har haft, opgaver, der er i gang, og så lidt nyheder for CRM.dk. Og det kan I slå fra, hvis I ikke har lyst til at se det. I kan registrere jeres kunder. I kan registrere alle kontakter. I kan registrere møder, jeres opgaver, og en opgave kan så være en salgsmulighed, eller det kan være en almindelig opgave, eller et helt projekt. I kan selv bestemme. I kan registrere ordre. I kan registrere jeres produkter og priser osv., som kan indgå i ordre. Og I kan have en liste over medarbejdere, så I kan fordele ordrene, kan man sige, opgaverne på jeres medarbejdere. Lad os prøve at indtaste en kunde. I det her tilfælde en lille blomsterhandler i Hillerød. Må ellers skrive den blomsterhandler. Men læg mærke til, at der ikke er så mange felter, der skal udfyldes. Det er simpelthen bare en hurtig oversigt over jeres kunder, som I så selvfølgelig kan have opgaver og møder med osv. Vi kan gemme vores kunde, og så er vi faktisk i gang.